Hej, jeg hedder Theresa Kjær, og jeg har Facebook-siden Muskelhund skal forblive i Danmark, også i daglig tale kaldet Misfit. Jeg vil gerne fortælle lidt om begreber i dag, og den her gang så skal det så være om ordet kamphund. Der er jo mange medier, der har brugt ordet kamphund, og det rejste jo et masse hysteri der i 2009-2010, og forbuddet kom frem med kamphund, forbyd kamphund. Men hvad er en kamphund? En kamphund er en hund, som har haft et rigtig, rigtig skidt liv, hvis vi skal gå helt derhen. De bor i små aflukkede rum, de får tæsk, de får ikke så meget mad og vand. Hver dag så bliver de pittet op mod andre hunde, i håb om, at de hunde så på et eller andet tidspunkt kan bekæmpe dem, eller de kan bekæmpe dem. Og så får de så en såkaldt karriere ud af det. Når de så er færdige, og når de ikke kan bruges mere, jamen, så vælger de her såkaldte mennesker enten at hænge dem, drukne dem, køre elektricitet igennem dem, aflive dem på de mest brutale måder. Så hvis man ser på beviserne, så er en kamphund sådan set en hund, som har et ganske forfærdeligt hårdt liv, der er virkelig mishandlet, og som får en brutal død. Og de lever altså ikke ret længe. Så næste gang, at du siger, se der går en kamphund, så tænk lige over, at det rent faktisk er, du står og siger, at de mishandler deres hund. For det er virkelig forfærdeligt. Jeg kan anbefale, at I undersøger sagen Michael Vicks Dogfighting, og der kan I så læse lidt om det, men der har også været rehabilitering på mange af de hunde, som de tog derfra. Cirka 22 hunde, de blev anset som at være umulige at redde, og der var så en organisation, der tog dem ind, og de fleste af dem, de er faktisk kommet videre. Der er nogle af dem, der endda er socialhunde og servicehunde, og hjælper handicappede. Der er lige 2-3 stykker, som simpelthen er for ødelagt, og den ene af dem, det var en såkaldt champion. Hun blev tvangsparret, altså det, hvor de bliver bundet fast og tvangsparret med en hanhund. Og så ellers bare brugt som maskine til det. Og de havde revet tænderne ud på hende, efter hun var færdig som champion, så hun ikke kunne skade den hanhund. Men altså, de kan rehabiliteres, og når vi så er ved det, så er det altså ikke en race, det er et begreb. Verden over bruges alle mulige slags hunde, det er ikke kun en bestemt race, der bliver brugt til det. Så husk nu, kamphund er et begreb, og det er simpelthen den ultimative mishandling med en brutal død i enden. Det er ikke en familiehund. Det er ikke en, vi har. Så hvis det er, at når du ser det, vi kalder en muskelhund, så lad være med at definere den som en kamphund, for det er den med garanti ikke.